Spanien er et land med en lang tradition for at bruge vedvarende energikilder. I 2023 er landet på vej til at overgå det bemærkelsesværdige mål på 50% vedvarende elektricitet, ifølge en nylig rapport fra Rystad Energy. Med andre ord forventes mere end halvdelen af Spaniens elektricitet at komme fra vedvarende energikilder i år. De vigtigste vedvarende energikilder i Spanien er solenergi, vindkraft og vandkraft. Solenergi er den hurtigst voksende vedvarende energikilde i Spanien og forventes at stå for 20% af landets elproduktion i 2030. Vindkraft er den næsthurtigst voksende vedvarende energikilde i Spanien og forventes at stå for 15% af landets elproduktion i 2030. Vandkraft er også en af de mest modne vedvarende energikilder i Spanien og forventes at stå for 10% af landets elproduktion i 2030. Den spanske regering har forpligtet sig til at øge brugen af vedvarende energikilder. Regeringen har sat et mål om at opnå 74% vedvarende energi i 2030. Regeringen investerer også i energieffektivitetstiltag. Disse tiltag har til formål at reducere mængden af energi, som virksomheder og husholdninger bruger. Her er nogle af de vigtigste tendenser i den spanske energisektor i 2023. Udviklingen af intelligente elnet, Smart Grids, er under udvikling i Spanien for at forbedre elnets effektivitet og integrere mere vedvarende energi i systemet. Smart Grids bruger digitale teknologier til at overvåge og kontrollere strøm af elektricitet, hvilket kan hjælpe med at reducere spidsbelastninger og forbedre nettets pålidelighed. Stigningen i elektriske køretøjer. Brugen af elektriske køretøjer forventes at vokse i Spanien i 2023. Det skyldes en række faktorer, herunder statslige incitamenter, faldende omkostninger til elektriske køretøjer og stigende miljøbevidsthed. Den spanske energisektor gennemgår en transformation i takt med, at landet bevæger sig mod en mere bæredygtig energifremtid. Regeringen er forpligtet til at støtte denne transformation, og de tendenser, der er nævnt ovenfor, forventes at fortsætte i de kommende år.